Jeg starter så. Ja. Okay, nu skal vi lige vente hinanden. Fuck. Ej, for satan! Hvad så? Fuck, man. Er ude på, at jeg skal skide i bukserne, eller hvad? Okay, jeg går forrest. Kom så her, dreng. Det er ikke klart, jeg går i midten, bitches. Hvor fanden blev jeg? Shit. Hvordan løb, man? Hvordan løb, man? Du skal ikke fortælle om det. Der har jeg fundet det for shift. Det er ligesom Minecraft. Du skal ikke gå ind i træet. Hvad, skal man finde papir her, eller hvad? Ja. Lad være med at gå så retarded. Vi skal ikke bruge al vores løbe, halløj. Har man ikke fuld tid i det? Nej, Nej, på et eller andet tidspunkt, så kan du ikke løbe stærk med, skal du gå i fucking lang tid. jeg kan ikke finde nogen steder, og jeg vil skyde med mand. Og er du så mange kan store man ikke slå ihjel, eller hvad? Nej, man kan sgu ikke, du skal bare flygte. Hvorfor går vi så sådan noget sikkerhedstøj, man? Hey, jeg vil ikke gå bag os! Lad I være med det der! Hey, det er flyvemaskinen. Okay. Jeg kan fandme Nej, ikke. vent for satan! Alex, hvad laver du? Ej, kom med, Mathias. Ah! Mathias, hvor er du henne? Op på flyveren, op på flyveren! Ja, fuck. Men ikke noget, man ikke kunne fange mig til op. Skal vi stå og vise Jeg skal fandme ikke få ned nu, der. Nej. Jeg kan fandme ikke højere op, jeg får bare ned. Mathias, hvad fanden laver du? Jeg ved det ikke. Jeg vil falde ud. Alex, nu får du ned. Okay. Det lyder som et ekstremt god det der. Kan jeg ikke slå med min køl her? Nej. Ej, Shit, jeg kom til at slukke lys. Hvordan slukker man lys? Højre klik. Hallo, hvor Jeg kan ikke se, Det er klart, jeg havde jo ikke noget lys tændt. Alex, hopper du ikke ned? Ej, den står lige der med de røde øjne. Hvor? Lige dernede. Lige der. Ej, så forsvandt det. Nu kommer han herop. Øj, nu kommer den op på flyveren lige om lidt. Væk for satan, jeg er den der har skrevet der. I skal bare give den en god bid, så kan det være... Ja. Ej! Han skvatter med. Nej. Hvad laver du? Nej, den er under fedt, den er lige ved. Ej! Fuck, jeg fik et chok. Døde du, Alex? Nej, Den er lige der, Kenneth. Lige derovre. jeg er inde i flyvemaskinen. Ja. Jeg skal rundt ind i flyvemaskinen, kan jeg? Se om du kan finde et stykke papir. Det har jeg fundet det ude på flyvemaskinen. Jamen, har du taget det? Ja, jeg skulle da ved at dø her, jeg er ved at skide på den. Men du skal jo tage det for helvede. Ui igen. 2 sekunder. Ej, Alex for helvede. Jeg rører mig ikke heroppe nu. Han steg dernede. Sådan der. Nu kan han ikke se at slukke det for satan. Det er ikke sådan, det fungerer. Så. Jeg er død. Hvorfor døde jeg ikke af det? Alex, tænd dit fucking lys, mand. Kan det komme herop? Vi går ud på den sidste vinge. Nej, vi vælter ned. Nej, vi gør ikke. Jo, fordi man kan ikke gå derude. Sikker. Ja. Og finder en seddel. Skal vi ned her sædlen, Kent, og så op på flyveren igen? Nej, det kan vi ikke nå. Han steg jo bare dernede og... den er på venstre side her. Han er jo bare en fucking camper, er han. Ja, Okay, men så mig, henter du den. Så hent den. Jeg nåede kun lige at hoppe ned, og så var jeg død. Ja, se. Det var camper, gør han. Okay, så nej, Ja, hent men den. den er her ikke lige nu. Det er ligesom Slender. Er I klar? Ja, så hent den. Okay, 1, 2... Nu! Nu! Øjne. Den er her for satan. Hvor er den henne? Der. Han er omme bag dig. Kom op. Kom op for helvede. Så er nu din tur til at hente næste stykke papir, Kenneth. Jeg ved ikke, hvor det er. Jeg kan ikke hente. I skal bare... Det er i orden, så kæmper jeg mod den klamme pupelort selv. Det er godt. Ja, der er Alex. Yes. Hvor er der? Er jeg klar? Sluk lygterne. Nej, fandme nej. Okay, for about... Hvem er det, der løber? Er det Mathias? Nej, hjælp! Den er bag dig, Mathias. Væk! Du skal bare lade mig kigge bagud. Ja.
Så kan vi sagtens klare det. Okay, Ja. jeg kigger bag i hjørnet sammen. Nej, du skal Nej, ikke. du skal ikke kigge bag i din. Så skal du blive stående. Alex, så skal du få ham til at chase der, og så skal du bare ikke dø. Hvorfor skal jeg gå bag os? Fordi du er sej. Du er benhård. Hallo, den her gang skal vi ikke gemme vores. Der bliver vi nødt til at blive samlet, og så bare rundt og collect. Bosh. Hvorfor tager vi ikke bare Slender online? Det kan vi ikke. Den der kan man ikke online. Okay, her er den sti. Kom så. Drenge, er I Ja, bag jeg får mig? ikke noget. Ja, ja, lige bag dig. Okay. Jamen, jeg skal lige svare på en besked. Ja. Så bare blive stående, Alex. Nej. Det kan vente. Nej, det kan den ikke. Jo. Nej. Jeg håber ikke, der er nogen, der skriver til mig, for jeg kan ikke lige svare. Hvad står der? We We are... are not alone. Ja. Oh my god. Bare fortsæt med at gå lige ud. Den er vej. Jeg kigger bagud, og mit liv. Lad være med at løbe for helvede, det er fucking spasser, mand. Fucking idiot, mand. Nej. Hvad så? Så er det skib aftale. Alex. Er du død eller hvad? Alex. Hvad? Er du død? Nej, jeg er lige bag dig, Nå. Okay, jeg skulle lige have sagt. Fuck, den er der. Okay. Nej! Mathias! Stop. Ikke løb. Bare gå nu bare. Nu er jeg ikke bedst mere. Nu vil jeg hen i midten. Nej, Alex. Jeg tror, der står, at jeg slukker musikken. Var det her? Nej, min musik stoppede. For helvede. Når du har musik samtidig med, ja, det hjælper. Det er jo for sent nu, jo. Nu kan jeg ikke Ja, det er bare se nu, jo. Så må du høre der musik, som er i spil. Det er god Hvor er musik. det fandme bare skræmmende der. God musik. Bare fuld knald, Alex. Så det er Her, bare vi skal også højere, der er papir herovre, tror jeg. Nå, til højre, jeg er ved at gå Ja, jeg tror, det går. Vi går til den anden side. Hey, ja, det er rigtigt. Lad være med at løbe for helvede, det er pisse dumt. Hvordan fanden kan du komme det ind igennem? Jeg har den. Ja, så lad være med at løbe, for fanden. Hvor er du, jeg kommer der. Ah, for helvede, hvad laver I? Mathias. Bare fortsæt med at gå sådan der. Alex, den der var fanget ind. Ved du hvad, jeg skider en snemand på gulvet. Alex, for helvede, mand. Har du kigget bag, så er det bare væk nu. Nej. Nu er det bare væk. Lad Kenneth blive stående her. Nej. Nu dør du, Alex. Han er dødstømt anyway. Ja, det er vi alle sgu da. Lad være med at løbe, mand. Jeg kan mærke det. Så skulle da ikke løbe. Jo, kan I se papiret? Nej. Nej. Jo, det er lige derovre der. Ja, det er over. Det er fandme flot. Alex, prøv at kigge bagud i. Hey. Nej, ikke mere. Vi skal finde sådan en kæmpe silo. Der er der en sal. Og Flyveren. Og der er sådan en kæmpe mærkelig bjerg. Ah, nej. Der. Ikke løb, for sat. Det er Mathias, der løb. Jeg følger med efter ham. Nej, Mathias. Må du ikke. Gud. Så lad være med at gå sådan en retarded rute. Jeg kan mærke, der er et svin her lige om lidt. Et svin. Jamen, jeg Vi kan bare finder mærke- aldrig 11 særligt. Vi har 2, og vi er allerede ved at skibe også. Nej, har vi ikke 3? Jeg har 2. Pis. Dem kan sidst. Åh, Fuck. Okay, fik I tuk. Mathias, hvilken vej? Den her vej. Okay, gå. Og det er lige i virkelig liv. Så er jeg 2. Jeg har ikke set den. Jeg kunne bare høre det der. Jeg så den godt. Fuck, man. Ja, det gjorde jeg ikke. Har du overhovedet set, hvordan den ser ud, Alex? Ja, jeg har. Den Nå. står på 2 ben. Ja, og så har den fucking mange muskler.
Så snart den får det, så raper den det bare. Fuck, jeg fik chok. Fordi så er det bare med, at der er navn lige bag os. Det ender med hjertestop i aften. Hey. Forvirrer. Ja, lad være med at løbe, for fucking spasse, man. Lad være med at løbe. Nu krummer den bare godt den. Så er der Hey, move. jeg kan se nummer 4. Ja, du skal fandme ikke løbe, mand. Fuck, Nicole, du skal være glad for, at du ikke spiller med her. Alex! Ja, det er ham. Hun er længe skidt i bags. Ja. Hun har længe været besvimt. Hvilken vej? Altså, det lyder lidt som når jeg sidder til at kysse. Hvorfor giver du direkte ind i det? Jeg dør lige lidt. Ja. Ja, jeg får aldrig chok i kyser. Har du der en regel, man må aldrig stå stille, fordi så kan det galt. Ja. Ja, det vil jeg ved at gøre der. Keep going! Sådan Ja. er det tilbage der. No matter what. Det er for helvede. Inden pludselig spurgte det er fandme... Hvad skete der der? Hey, sadel! Ja, du skal ikke bare løbe. Jeg kan ikke se navn selv. Jo, her bag det her træ. Lol, hvad sker der, hvis man trykker space? Ikke noget. Ikke noget. Ah! Wow. Døde du? Ja, fuck, Alex, man. Alex, er du der? Er du der? Alex! Jeg tror, jeg er død. For jeg kan kun se en anden en gå rundt. Du Ja. går selv, Mathias. Vi døde begge to. Nej, endelig er døde. Hallo, jeg gider ikke hjælpe. Ej, der står en i det. Kig bak der. Hallo, jeg har været pis i bukserne her, altså. Jeg optager det, Mathias. Det er skide godt. Nej. Skal jeg fandme ikke slukke tænden igen, så stiger han. Så kommer han. You are all dead. Ja, nu tror jeg nok lige, det er mig, der skal gå forrest den her gang. Okay. Nu skal jeg lige vise jer nogle skills i det her. Så skal vi fandme en tur til. Skal vi i Drømmeland? Kan man ikke? Drømmeland. Man kravler op der. Kan man kravle op på den? Nej. Hey, det er ikke siloen, det er et eller andet dejtårn. Nå, hej. Jo, det er en Okay. silo, det her. Det er, nej. Tag den. Hvad står der? Tag den. Hey, Fuck der stod det. Alex på. Oh fuck. Nu er jeg ved at ski i bags. Ja, det... Kom nu, Alex, forrest med dig, mand. Ja. Godt, gå, vi må ikke stå stille. Ja, I følger mig ikke lige om Jo, lidt. vi gør sgu da, Jeg gå nu. Jeg Kom går i på, midten. hva'? Jeg går i midten. Så kan jeg forrest. Jeg går i midten lige nu. Er I med mig? Godt. Ja, Ja, det er umærket, det. Du kan selv nu. Okay. Hey, jeg har fundet et sted. Hvor? Hvad sker der, hvis man får alle papirer? Lige ude. Så vinder vi. Men det har vi aldrig prøvet endnu. Nå, Nej, det. vi har højst nået til 6 eller sådan noget. Ja. Jamen, I har mig med, så får vi alle sammen. Det er tanken. Er det? Jeg kan ikke se. Han står lige til venstre. Fuck! Han står lige til Så venstre er der for bare dig. til højre nu. Han har taget papiret for satan. Så er han bare til højre nu. Okay, Alex. Så løb! Højre! Så er det bare til højre nu. Ja, det er godt nu. Okay, så går du, Alex. Så jeg tager papir, så til højre nu. Ja, det er bare... Du har ikke lige bare helt for Jeg mig. kan fortælle dig, at mine myrepat, de er snart så store som et eller andet devil. Som Nicoles. Nej. Nej, du kan ikke. Du kan bare kun gå og løbe. Det er det eneste, du kan. Altså, tag særle og sluk dit lys. Men... Wow, så må snart blive slut. I må ikke stå stille for helvede. Nej. Gør I ikke. Jeg kan ikke, den er fucking grim i dag, men jeg er stadig fucking scary. Jeg synes bare, den mand, man har er grim. Ja, det er sgu da. Og for fanden er det for en mundæk, Okay, der rundt så om. fandt vi vejen. Kom så. Den vej. Nej, nu kan vi næsten være hen mod ham igen. Så er det ligesom rødhæt ude som en bær her. Fuck, hvor er det scary mit vindue lige på. Hallo, han kom for helvede. Kom Han var så. lige... Ja, så kan du... Så, Han var lige- hvordan jeg havde det, da min lillebror, han stod ved vinduet. Jamen, når vi sidder og spiller så et gyserspil, så lige pludselig et vindue, der åbner sig bare. Han Mathias, han var lige ved sige, at der så dem slet Nu ikke. får vi jo mareridt i nat. Ja. Nej, vi gør ikke. Jeg får altid pigedrømme. Nej, vi gør ikke.
Sådan en drøm havde jeg her til morgen, men der var bare ikke våd. Ej, nu... Der var ikke brød, eller hvad sagde du? Nej, den var ikke våd. Nå. Der så jeg den heldigvis første gang her. Væk! Der løber bare. Der vil man løbe, mand. Nej, må Sagde jeg jeg. høre dig. Alex, prøv lige hurtigt at kigge bare ryg. Bare sådan Nej. Nej! Nej! Ah! Nej. Han er her nu. Han er her nu. Det skulle jeg ikke have gået det. Nej, nej. Jo, jeg hører ham lige. Hvad siger jeg? Han er der, han er der. Fuck, man, Mathias, vi dør altså. Han er lige bag os. Hvad laver du? Din fucking spasse, man. Der kan bare lige i træ. Hallo. Vi er kommet hen til muren igen. Hjælp mig, jeg går helt selv. Du kigger Tænd dit fucking lys, man. Jeg vil- Fucking spasser der rundt uden lysord. Fuck. Det er det. Ej, så Alex. Det er lidt vi rev Mathias nu, men vi kan... Vi tager igen. Mathias, du skal ikke gå ind i træ. Det gør jeg heller ikke. Det ene er bare, du drejer bare i alle sidste sekund, så jeg kan ikke se hvilken vej der vil. Fuck man, det ligner der højere end der herfra. Åh! Oh fuck. han er lige der. Ja. Venstre, væk! Nej. Vil du efter mig? Hallo, går jeg selv nu, eller? Jeg gør i det hvert for sig, jeg kan se hvor Alex er henne. Jeg er død. Så Alex. Hvor er du? Jeg død altså. Nu dør jeg også. Er I døde? Ja, vi er det.